se dig selv igen. Det var da mærkeligt. Så, sig det ligesom. Hvordan gjorde du lige det? Igen? Ja, det Du kunne skal jeg nok også Helt på lige. YouTube, og hvad så? Men det kræver, at du kører en computer, der er kamera i. Nu skal du logge ind. Den er sej, den Nå, der. okay. Så er der upload. Den dag, jeg lærer at betjene sådan en, så vil jeg være lykkelig, mand. Så kan jeg sidde og pisse mig selv af, mand. Prøv at se det, mand. Det er fandme en dygtig, mand. Okay, jeg aner ikke, hvad det gør, mand. Bliver du nej? Nej. Nå. Så var du til at give mig et job. Se de muskler der. Hvorhen? Og ja. Og ja. Og jeg lige se. Ja, det er fandme stort. Jeg har faktisk set nogle muskler. Men så gør det ondt, så er det sgu da ikke muskler på mærken. Det der er jo ikke nogen, men det gør sgu da ikke ondt, mand. Det er sådan noget gummi, mand. Hvad står der med muskler? 10. Sige 25. Åh, jeg tror det kommer til. Mini 30. Du kan godt tro af, Michael. Michael er ikke muskler, han er bøsserød. Nej, jeg mener ikke, Michael. Jeg laver bare sjov med ham. Hvad er det dig, for at begynde at gøre, Michael? Ja, for et stykke tid siden, så gik han til sådan en hockeyhold, hvor man løber rundt. Så spiller man en form for ishockey. Så ville de smide ud af divisionen. Jab, der var ingen division, der lavede. Nu går han til karate. Ja, han er smækfed, altså.